Tak for det, og tak for indbydelsen til at komme og tale i dag om noget, der jo helt åbenbart og åbenlyst er både interessant og vigtigt, og må jeg være ærlig at sige, synes jeg også en gang imellem en lille smule skræmmende, fordi det går så utrolig stærkt, og ikke mindst når man i et brev får at vide, at man kan få sådan en 3D-print af sig selv, så kan man jo godt blive sådan en lille smule bekymret, i hvert fald sådan ved udsigten til, hvis det sådan tager rigtigt om sig, ikke? Og så har det sådan, må jeg være ærlig at sige, at nu har I, Lars har været her tidligere i dag, jeg er her nu, og uden helt at vide, hvad statsministeren har sagt, I ved ikke, hvad jeg har tænkt mig at sige, så tror jeg ikke, jeg siger for meget, hvis jeg alligevel som en indledning siger, at man kan godt som politiker have en fornemmelse af, at vi er lidt bagefter virkeligheden på det her felt. Fordi den politiske diskussion omkring digitalisering, automatisering, hele den teknologiske revolution, den er jo sket ude på arbejdspladserne. Og den politiske diskussion handler meget om, hvordan har vi tænkt os at håndtere den, når den kommer. Men den er der jo. Og det er jo, kan man sige, bare et eksempel i rækken over, hvor dansk erhvervsliv rykker i virkelighedens verden, før den politiske diskussion gør det. Og det mener jeg også er tilfældet her. Og jeg kan jo mærke det, når jeg kommer rundt. Altså, vores industriproduktion i dag er jo langt de fleste steder automatiseret, næsten fuldstændigt. Og de første runder af automatisering er allerede forældet, og man er i gang med den næste. Vi kan begynde heldigvis også at se det på velfærdsområdet, hvor velfærdsteknologien rykker frem. Det er et område, jeg selv har meget, meget stor tiltro til, og egentlig også er den overbevisning, at vi kan nå meget længere som land og som produktionsland, netop med velfærdsteknologien. Og jeg kan også se det, når jeg kommer rundt på byggepladserne, både med brugen af droner i forhold til tagprojekter, flere og flere robotter og 3D-konstruktioner og teknologi vinder ind rigtig mange steder. Så jeg tror, vi bliver nødt til, også på Christiansborg, at erkende, at det er sket det her. Vi er der allerede. Og det, der selvfølgelig for mig som socialdemokrat, er så utrolig vigtigt, og det er selvfølgelig også mit primære budskab til jer i dag, det er, at vi bliver nødt til at gøre det med den her revolution, som vi har gjort det så mange gange før i Danmark, nemlig at insistere på, at alle kan komme med. Fordi hvis vi går ind i en teknologisk tidsalder med et enormt potentiale, men ikke evner at sikre, at der er en plads til alle danske lønmodtagere i den, så kommer vi til at skabe for store skel. Og så gør vi ikke det, vi har været så ufatteligt dygtige til i vores samfund, nemlig at sikre, at fremskridt faktisk bliver til for de fleste. Og det ligger egentlig ret grundfæstet i mig som socialdemokrat, at man ikke skal være bange for ny teknologi. Man skal være bange for den gamle teknologi. Fordi det er den gamle teknologi, der på et tidspunkt vil blive outdated, og hvis ikke vi som land er førende, så vil der selvfølgelig være andre, der tager den nye teknologi til sig. Jeg er ikke helt sikker på, at alle i vores befolkning har det sådan. Og det er min klare oplevelse, at rigtig mange mennesker føler sig hægtet af, og selvfølgelig er bange for en udvikling, der er hæsblæsende, og hvor mange, og det kan både have med alder at gøre, og hvor man bor hen i landet, og om man har fået uddannelse eller ej, sidder derhjemme i sit stille sind og tænker, er der en plads til mig i den der fremtid? Og når mennesker tænker det, så er det jo det værste sted, vi overhovedet kan placere dem. Fordi vi er et lille land, og det eneste, vi rigtig har, det er hinanden. Det er hinandens ressourcer, det er hinandens idérigdom, og det er hinandens kompetencer. Jeg kan ikke lade være med at tænke over, hvor tit jeg oplever, når jeg besøger danske virksomheder, hvor mange gange jeg oplever, at man i virkeligheden i dag har en konkurrenceevne, fordi ens medarbejdere råber vagt i geværet, når noget ikke fungerer, som det skal. Mit yndlingseksempel er en stor virksomhed i Nordjylland, i Brønderslev. De laver kloakrør. De bliver opkøbt på et tid. Det er en gammel dansk virksomhed, nordjysk virksomhed. De bliver opkøbt af amerikanere, som så flytter produktionen til USA. Efter noget tid, der hiver man produktionen hjem. Jeg kommer derop som minister på det tidspunkt, og spørger dem selvfølgelig med et smil på læben, hvad er det, der gør, at I kan hive produktionen hjem? Og så siger de, at det er en lille smule karikeret og generaliserende, men det, historien er god alligevel. Og så siger de, jamen problemet, når vi producerer i USA, det er, når den faglærte
står og skal omsætte ingeniøren eller en andens tegning til virkeligheden, og kan se, at det ikke kan komme til at fungere i virkelighedens verden, så siger han ikke fra. Han har ikke en forpligtelse over for virksomheden, han er bare lønmodtager, og han taler aldrig med ingeniøren, de møder ikke hinanden. I Brønderslev, der er det anderledes, der har man gået i skole sammen, man spiller fodbold lige dårligt på det tidspunkt i livet. Ungerne kender hinanden, og man spiser sine madpakker sammen, når man har frokostpause. Og hvis smeden eller en anden kan se, det der, det kan vi ikke omsætte, så går han selvfølgelig ind og stikker albuen i siden på ingeniøren, og så finder man en løsning sammen. Så enkelt er det nok ikke alle steder, det ved jeg godt. Men det er dog alligevel det billede, jeg ser på rigtig mange danske virksomheder. At netop fordi vores ulighed er så lav, forskellene er så få, hierarkiet er så uformelt, så har vi en konkurrencefordel med hinanden. Og det, vi bliver nødt til at love hinanden, alle os, der sidder her, det er, at vi også med den her samfundsudvikling gør det, vi har gjort så mange andre gange før, nemlig sørger for, at de alle sammen kommer med. For gør de det, så har I potentielt verdens bedste medarbejdere, men det kræver selvfølgelig, at alle får lov til at få kompetencerne. Når jeg starter på det her lidt store klinge, så er det fordi, man kan jo ikke bare tage et teknologielement ud og forholde sig til det. Alt, hvad der sker i vores tid, relaterer sig jo til, hvad det er for et samfund, vi er. Og jeg synes bare, vi må konstatere, måske lige med undtagelse af nogle sure stilladsarbejdere, der har stået her udenfor og bøvet op i dag, så har vi jo en og det mener jeg, at de gør, så har vi jo en unik samfundsmodel. Jamen, hvad fanden er det for noget at stå og demonstrere mod et demokratisk resultat? Det er noget pjat, altså. Nå, men det kan jo ikke. Det er jo ikke noget. Man har nogle forhandlere, man har en urafstemning, og det bliver et ja, og det må man selvfølgelig respektere. Og selvfølgelig skal man lade være med både at forsøge at forhindre et møde som det her, eller gøre vold, eller andet, alle mulige andre steder. Det er noget pjat. Og de afspejler jo ikke det, der er det særlige ved den danske arbejdsmarkedsmodel. Det gør alle dem, der respekterer resultatet, om de har stemt ja eller nej. Og det er da fantastisk godt gået, at vi har kunne opbygge et samfund med så stærk en social kontrakt, hvor vi på den ene side, og det gælder også mit eget parti, har sagt til jer, erhvervslivet, I får lov til med al innovation, al kreativitet, al virkelyst at dyrke markedet. Når markedet så ikke kan finde ud af at passe på mennesker og natur, så regulerer vi det. Det er derfor, vi har lovgivning. Og jo, som socialdemokrat, synes jeg også, at goderne skal fordeles imellem os. Men vi har givet friheden til, at markedet får lov til at være markedet der, hvor markedet er bedst. Men det hviler jo så på den grundpræmis, at vi skal behandle hinanden ordentligt. Og at vi alle sammen skal have en plads ind i fremtiden. Og nu skal I virkelig tage ned det, jeg siger nu, også med optimisme. Men jeg vil alligevel sige til jer, at hvis ikke den kontrakt, hvis ikke vi passer på den, så behøves I ikke at se så langt væk for at kunne se, hvad konsekvensen bliver. For det er Brexit. Det er Trump som præsident. Det er yderfløj, der vinder frem. Hvis vi imødeser en tidsperiode, hvor uligheden stiger, og hvor almindelige lønmodtagere oplever, at deres rettigheder trædes under fode, hvis ikke vi har styr på indvandringen, og hvis ikke vi kontrollerer globaliseringen, så stiger forskellene. Og når forskellene stiger, så er der selvfølgelig nogen, der reagerer. Det er i mine øjne den primære forklaring på de meget, meget store politiske skred, vi ser i den her tid. Og derfor er det egentlig ret enkelt, at hvis vi vil have en stabil udvikling, og hvis vi vil have et Danmark, hvor det er godt at være virksomhed, så skal man passe på sine lønmodtagere. Og så skal man anerkende, acceptere og bakke op om den sociale kontrakt, hvorpå vi har bygget det danske samfund. Nå, nu kan vi jo ikke dvæle ved alt det, vi har gjort. Altså, vi er her for at diskutere, hvad vi skal i gang med. Jeg blev faktisk så glad, da jeg så Lars Løkke Rasmussen, fordi der går så lang tid, mellem jeg ser ham. Altså, medmindre jeg åbner for fjernsyn om aftenen. Han er meget ude at rejse for tiden, og det skal man også passe. Det er slet ikke det. Men det er jo sådan set meget godt, at han er hjemme også og forholder sig til nogle af de udfordringer, vi har i Danmark. For de er der. Og jeg mangler regeringen. De har snart siddet i 2 år. Der er ikke en vækstplan endnu. Der er ikke gennemført noget som helst, der hjælper jer til en stærkere konkurrenceevne. Det er dog alligevel utroligt, når man har en borgerlig regering. Næsten 2 år. De er i gang med at overveje, om de skal fremlægge den tredje økonomiske plan, fordi de første 2 ikke blev vedtaget. Man kan også lægge noget frem, man så kan få vedtaget, som kan få lov til at komme ud og virke. Ikke? Og jeg synes jo faktisk, det haster.
Fordi det, jeg oplever, det er, at vi har et stærkt dansk erhvervsliv. Konkurrenceevnen, det går sådan set okay. Men der er jo masser af isbjerg ude i det hav. Og derfor bliver vi jo nødt til på Christiansborg hele tiden at overveje, hvordan vi med det relativt beskedne råderum, der er, men det er der, hvordan vi bedst tilvejebringer de bedste rammevilkår for jer. Derfor har vi lagt en vækstplan frem. Masse konkrete initiativer. Vi har lagt en plan frem for at løse nogle af de flaskehalsudfordringer, som ikke bare er der på den lange bane, men som jo er der nu. Vi har foreslået meget konkret øge fradraget for dansk erhvervsliv i forskning og innovation. Ganske enkelt, fordi vi er af den klare overbevisning, at forudsætning for, at vi kan holde produktionen hjemme, det er, at vi forsker mere i Danmark, og at vi skal forske mere tæt på virksomhederne. Jeg synes, der har været lidt en tendens i Danmark til, at forskning er foregået langt væk fra erhvervslivet. Og jo mere, altså næsten jo længere væk det kunne komme, jo større kvalitetsstempel var det. Det er jeg ikke enig i. Jeg tror på, at vi skal have bragt vores universiteter og vores erhvervsliv meget tættere sammen. Jeg synes på mange måder, at DTU og Aalborg Universitet viser vejen, hvordan man kan gøre det. Jeg kunne godt tænke mig, at nogle af de gamle universiteter kom mere med på den her. Og derfor er vi heller ikke blege for at sige, at vi ønsker at afsætte flere penge til teknisk forskning. Og dermed altså også politisk presse på for en udvikling, hvor vi får vores videregående uddannelse og erhvervslivet tættere på hinanden. Og en af måderne til at gøre det, det er jo simpelthen at bruge penge på, at der bliver forsket mere i dansk erhvervsliv. Vi foreslår et fradrag på 130% for ny forskning og innovation i dansk erhvervsliv. Det er selvfølgelig ikke gratis. Vi føler os ret sikre på, at pengene nok skal komme hjem. Fordi der er ikke nogen danske virksomheder i dag af en vis størrelse, der kan klare sig, hvis ikke man også evner at tænke bare en lille smule frem. Så har vi lagt en opkvalificeringsreform frem. Vi er især optaget af at få løftet nogle af vores ufaglærte til at blive faglærte. Det haster. Vi kommer til at mangle i omegnen af 70.000 faglærte, og vi kan se lige ind i en fremtid, hvor vi har nogenlunde samme antal ufaglærte, der vil få rigtig svært ved at få et job. Nu ved jeg ikke, hvad Løkke sagde, men han har garanteret sagt, at det er vigtigt, at man skal kunne rekruttere udenlandsk arbejdskraft. Og det er det også. Det er bare, nu siger det lidt direkte, sølle, hvis vores svar på udfordringen for dansk økonomi er, at vi skal rekruttere arbejdskraft udefra, når vi har så mange danskere, der ikke går på arbejde. Og når vi har så mange ufaglærte, der, hvis vi vil satse på dem og investere i dem, vil kunne blive faglærte og dermed bestride de jobåbninger, der kommer til at være. Endelig så er vi optaget af hele ordblindeområdet. Det er meget tabubelagt stadigvæk, men vi har alt for mange voksne, som har svært ved at læse og skrive og regne. Og en del af dem fik at vide, at de bare var ballademager, dengang de sad på bagerste række i skoleklassen. Det kan ikke nytte noget, vi bliver ved. Der bliver nødt til at kræve en anden indsats omkring dem, både i folkeskolen, men også senere. Og jeg ved, at nogle af de virksomheder, der tilhører jeres del af erhvervslivet, faktisk er førende i dag i at sørge for, at alle medarbejdere bliver screenet. Der finder man altid ud af, at der er nogen, der har gået rundt med en ordblindhed, som de ikke har vidst. Og vi, altså apropos teknologi, vi er så dygtige i dag, at hvis man får de IT-værktøjer, der skal til, så kan man sagtens klare sig på en byggeplads, også selvom man er ordblind. Det burde ikke være nødvendigt at stå og sige det, men hvis vi vil have løftet vores lønmodtagere, så er det altså ret afgørende. Godt, at statsministeren var her. Jeg kunne godt tænke mig, at der kom gang i de politiske forhandlinger og i de politiske diskussioner, fordi det er jo fint at have tid til at tage rundt i landet og holde 1. maj og alt muligt andet. Men det er jo resultaterne, der tæller i dansk politik, og det minder mig om en af de diskussioner, der kører lige nu, om rød blok og blå blok og ingen blok og død blok og alt muligt andet. Jeg er imod blokkene, og jeg er imod blokpolitik. Jeg tror ganske enkelt ikke på det. Og jeg håber på, at vi kan få skabt en vej i dansk politik, hvor samarbejdet begynder at komme i centrum, i stedet for, om man er rød eller man er blå. For hvis vi ser igennem vores historie, så er mange af de store landvindinger, de er jo skabt hen over den politiske midte. Og det betyder også noget for stabiliteten omkring jer. For ikke ret lang tid siden, der var meget, meget store dele af vores vindmølleindustri meget bekymret, da vi skulle forhandle PSO-spørgsmålet. Pludselig var der en masse blå partier, der ville af med alle de kystnære møller. Ikke så meget på grund af energispørgsmålet, mere fordi man synes, de var grimme.
Det er sådan en lidt kedelig tilgang til erhvervspolitik. Men det var, de synes nu, de var meget grimme, og derfor skulle de afskaffes. Jeg er da glad for, at vi fik en bred aftale. Især fordi vi fik så de kystnære møller ind i aftalen. Jeg er da glad for, at vi har en bred aftale. Sådan at den del af dansk erhvervsliv, der har at gøre med den vedvarende energi, kan føle sig sikre på, at et regeringsskifte ikke betyder, at hele investeringsklimaet bliver anderledes. Og at udenlandske investorer ikke skal sidde og kigge ind på Danmark og tænke, okay, ændrer altså nu, hvis vi får en ny statsminister. Der skal være tryghed omkring dansk erhvervsliv og omkring det investeringsklima, som I er en del af. Og derfor er det mit klare udgangspunkt, og det er også min appel til Folketingets partier. Bredt samarbejde og sørg for, at store dele af erhvervspolitikken netop er funderet i et aftale, der går hen over den politiske midte. Det tror jeg er det bedste. Når jeg starter med betoning af vores samfundsmodel, så er det selvfølgelig også, fordi jeg gerne vil advare mod, at man trækker den for skævt. Og der sidder givet nogen her i forsamlingen, der tænker, sådan en topskattelettelse kunne da sådan set være meget lækkert sådan sidst på året. Man bliver bare nødt til at tænke over også de mere langsigtede konsekvenser. For når vi er i en tid, hvor uligheden stiger, så kunne det godt være, at de penge var klogere brugt et andet sted på at løfte vores danske lønmodtagere. For at sikre, at dansk erhvervsliv kan blive ved med at være konkurrencedygtigt. Og derfor vil jeg hellere, i stedet for at give en masse topskattelettelser og en masse lettelser i boligskatten til dem, der har de allerdyreste huse, bruge de penge på os alle sammen. På erhvervspolitikken, på uddannelsespolitikken. Og det tror jeg sådan set vil give, både på den korte og på den lange bane, en større mere værdi. Og må jeg så ikke sige, apropos demonstrationer og alt muligt andet. Vi bliver jo også nødt til at have en diskussion med hinanden i forhold til social dumping. Jeg har jo diskuteret med mange af jer, også på kryds og tværs. Jeg er selv glad for det arbejde, vi fik sat i gang, da vi sad i regeringen med at få koordineret skattemyndighederne, politiet og arbejdstilsynet. Og så vidt jeg kan se, er det måske i virkeligheden noget af det, der har været mest effektfuldt i indsatsen imod social dumping. Vi bør kunne finde hinanden på det her. Og vi bør kunne sige til hinanden, lidt ligesom når man åbner fjernsynet næsten hver eneste aften og får at vide, at nu er der igen nogen, der ikke har betalt den skat, de skulle betale. Og nu vil man så eftergive, at det er 81 milliarder. Der er nok nogen af os, der tænker, det var da lige godt satans. Og vi har et samfund, der bygger på, at vi hver især svarer det, vi skal. Vi skal ikke betale mere skat, end det, vi skal. Vi skal altså ikke betale mindre. Og jeg tror, det er vigtigt, at den lille håndværksmester i Danmark, der har et par medarbejdere, som han behandler ordentligt, og selvfølgelig følger overenskomsten, at han ikke kan se, at naboen, han vinder en konkurrencefordel ved at ansætte nogen på en alt for lav løn, uden sikkerhedslinjen og uden et ordentligt arbejdsmiljø. Og derfor bør vi sådan set forny, synes jeg, samfundskontrakten ved at sige, når man arbejder i Danmark, hvad enten man er udenlandsk virksomhed eller udenlandsk lønmodtager, så gør man det på danske løn- og arbejdsvilkår. Vi vil ikke have en unfair konkurrence, og det er ligegyldigt, hvor den kommer fra. Og gør vi det her, bruger vi det rådrum, vi har til at investere i hinanden og i vores lønmodtagere, sikre bedre rammevilkår for dansk erhvervsliv, så mener jeg sådan set, at vi har alle muligheder for at gribe de fantastisk mange muligheder, der er i den nye teknologi. Men det er ikke topskattelettelser, der er svaret på de udfordringer, vi står overfor. Ja, tak for ordet.